Jeg hedder Emilie Lilja, jeg arbejder med sociale medier, og så er jeg ambassadør for Retouch. Det, der var vigtigt for mig, da jeg skulle vælge en klinik, det var, og også fordi, at blive ambassadør for nogen betyder meget for mig, om det er et ægte match eller ej. Og det, jeg godt kan lide ved at gå hos Retouch, det er, at jeg føler aldrig, at man bliver overbehandlet. Jeg føler altid, at hver enkelt behandling bliver tilpasset der, hvor man er, og det, man gerne vil have ud af det på en meget naturlig måde. Det synes jeg er vildt rart, og det gør mig også ret tryg faktisk, at jeg kan blive ved med at gå deroppe og også prøve nye behandlinger for eksempel, fordi jeg ved, at det altid ender et resultat, der er bedst for mig, fordi at de også kender og interesserer sig for mig som menneske og hvordan jeg gerne vil se ud. Så mit råd til dig, der overvejer en kosmetisk behandling, vil nok være at gå op og få taget en konsultation og få noget vejledning, fordi det, som jeg tror, er nok det mest misforstået nogle gange, det er, at den behandling, som er rigtig god for din veninde, er ikke nødvendigvis rigtig god for dig. Så det er ret vigtigt at få den helt rette behandling, og det kan man bare komme rigtig langt med, hvis man lige tager en konsultation først.